Der var engang en løve, der var inde i en hule, men der var også nogen, der prøvede at kuffere den, men den var rigtig farlig, og den så huggede hovedet af dem. Og så kom der nogle andre, men de fik ikke holde hovedet af, fordi de fangede den, og så løven, den blev lidt ked af det, og så kom den sejr og prøvede at tage den igen, men de andre træede den igen hurtigt. Det var den historie. Jeg er træt. Jeg lægger mig lige til at sove. Så kan vi mødes en anden dag. Træt og fordi at jeg har sovet hele natten. Og solen skinner på min hale. Det er fordi, at bagved så kan den kun sole mig, men foran mig, der skal jeg jo sove.